Hej alle sammen, velkommen til den her video. Det her, det er del 1 af hvad for noget krudt jeg har købt. Mit fyrværkeri 2025-2026. Og det jeg viser i dag, det er noget jeg har købt i Hjem og Fix. Lad os bare starte ud. Vi har 70 cm stjernekaster, som der bare overhovedet ikke er. 70 cm, de er... Vi prøver at vise. Det her. Selve stjernekasteren er 35 cm, så må I selv regne på, hvor meget pind der er. Men det er ikke et scam, men de skriver, at de var 70, og det synes jeg måske er sådan lidt lige. Dem har vi 2 pakker af. Så har jeg købt, Magic Burn, det nye sortiment. Magic Burn, jeg tror det er nyt, jeg ved det ikke. Der har jeg købt Magic Burn. Jeg skal lige åbne det her. Vi sætter lige frem heroppe til kameraet. Der er en masse ting i, som jeg lige kan lide. Stiller lige kaffen herovre der. Jeg stiller lige gassen. Sådan. Første vi har, det er nogle 20 mm Thundershots. Dem har vi 10. Der er der 10 stykker af i pakken. Dem er der 6 gram i. 20 mm. Så har vi der har vi to 25 mm Thundershot. De her 6,8 gram. Det er meget sjovt, det her det er 5 mm større. Den her den har 6 gram, den her den har 6,8. Det er sådan lidt... Det ved jeg ikke. Det er sådan lidt mærkeligt, men den er altså lige på her. Det her det er sådan størrelsesmæssigt. Så har vi to 30 mm Thundershots. De har 17,3 gram. Meget fint for en 30 mm. Det er sådan okay. Så har vi 2 fontæner. Den her sammen mig lige begge to. Små fontæner, hvad jeg kalder dem. Der er 31 gram krudt i begge to, ja. Det er der. Så har vi nogle romerlys, vil jeg næsten kalde det, men det er bomberør. Jeg har set video på dem. Bomberør, de ligger inde med, det er vist noget værd, ja, 7,5 gram, det er ikke, jeg tror ikke det er det bedste, men jeg har set video på dem. Det skulle vist, en af dem er vist et salut bomberør, den anden det er med krudt, altså nogle farver. Det var egentlig det for det her Magic Burn sortiment. Pakker jeg lige ned, men altså, det koster 198 kroner. Det synes jeg egentlig er rigtig fint. Jeg kan lige skrive i kommentaren, når jeg lige har lagt den her video op. Så skriver jeg lige i kommentaren, hvor meget krudt der er i alt. I hele sortimentet. Det må jeg lige regne ud. Ellers så står det på deres hjemmeside. Højst sandsynligt. Jeg vil lige lægge det her, så vi ikke sådan. Det var Magic Burn sortimentet fra. Det er jo Black Magic. Så det er Black Magic, så måske kan I både få det Hjem og Fix og Excelbud. Så har jeg egentlig ikke rigtig købt så meget mere i Hjem og Fix. Så har jeg har købt et batteri. Aircraft, mega lille, på størrelse med røgsky fra T. Hansen. Men det er et batteri, altså det er ikke et romerlys batteri. 40 skud. Det er 15 mm rør, det er vist meget smukt, men... Til 69 kroner, der kan det jo ikke. Der er både startlunde og reservelunde. Til 69 kroner, der kan det jo ikke være galt. Jeg har set video på det, det skulle være meget fint. Det her er 139 gram krudt. Det er cirka det samme som Dramatic. Den er bare lidt dyr, den koster 4 kroner. Nej, 3 kroner. 3 eller 4 kroner. Jeg er dårlig til at regne, okay? Det koster lige lidt, det koster 4 kroner mere end Dramatic. Der er jo ikke noget brugt over. Så det var jo så fint. Så har jeg ikke købt mere, men husk det her, det var del 1. Så ja, jeg får mere. Jeg har en bestilling fra First Class på vej, og så skal jeg købe noget ved T. Hansen og Harald Nyborg. Så glæder jeg mig. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, hvis ikke I har gjort det. Vi ses.